Hej og velkommen til præsentationen om Jesus opstandelse. Der er 4 stadier i myten. Jesus opstandelse, møde med den opstandne Jesus, gravvagten bestikkes og missionbefalingen. Inden for de her 4 stadier har vi arbejdet med nogle arbejdsspørgsmål, som vi vil svare for jer nu. 1. Beskriv for mytens indhold med særligt fokus på A. Hvordan beskrives Maria Magdalena og Marias møde med englen? Først bliver kvinderne skræmte, da englen kom ned og skaber et jordskælv. Englen ved, hvad kvindernes formål var, og han fortæller, at Jesus er genopstået. Kvinderne fik besked af englen om at finde Jesus' disciple og sende dem mod et bjerg i Galilea. Det ses i vers 2, og det lyder: Og se, der kom et kraftigt jordskælv. For Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Gravvagten blev mødt af disciplene, men de bestikkes, så de ikke fortæller de ypperste præsterne, at Jesus er genopstået. B. Hvorfor er de både fyldt med frygt og stor glæde? De har været i kontakt med noget metafysisk, og det er ikke noget, man får at se hver dag. Så derfor er mødet et slags frygtindgydende øjeblik for dem. Men måske også det kæmpe jordskælv, englen fremmede, da de ankom. Glæden kommer, da kvinderne nu har fået at vide, at de skal se Jesus igen. Da de gik mod graven, var det for at tilse til den døde Jesus. De får fra engel at vide, at Jesus er genopstået. Dette er klart grunden til, at de er blevet tilført stor glæde. Det er en dobbeltrettet oplevelse, da de på den ene side er overvældende og skræmte ved møde med det hellige metafysiske, men at de samtidig føler en glæde ved møde, ses i vers 2, og det lyder: Og se, der kom et kraftigt jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Og i vers 5 står der: Men englen sagde til kvinderne: Frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. C. Hvad er Jesus besked til sine disciple, inden han bliver taget til himmels? Under missionsbefalingen på bjerget fortæller Jesus, hvad han har tilkaldt disciplene med. Han fortæller, at disciplene skal gøre folkeslagene til hans disciple ved at døbe dem. Udover dåben sagde Jesus, at hans budskaber også skulle videregives. Dette ses i vers 19. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I løber dem i Faderen og Søndens og Helligåndens navn. Den årsagsforklarende funktion er, at vi i dag blev døbt. Dette sker, fordi vi i myten erfarer, at Jesus videregav sit budskab til sine disciple. Han gav dåbsbefalingen. Som produkt har vi lavet et interview med en præst ved navn Jan Asmussen. Hej Jan Asmussen. Vi har fået til opgave at kontakte en præst i lokalområdet, som skal hjælpe med at besvare følgende. Hvad er mytens årsagsforklarende funktion? Det vil sige, hvad forklarer denne myte kristne mennesker? Myten er opstandelse og missionsbefalingen fra Matthæus evangeliet kapitel 28. Med venlig hilsen, Christoffer Bur. Hej Christoffer. Meget interessant opgave. Denne myte er vigtig, da den vidner om Guds utrolige kraft, og han fortjener derfor vores tro og tilbedelse. Det er Gud, som har skabt livet, og derfor kun ham, som kan lade livet genopstå efter døden. Genopstandelsen er altså en storslået og fantastisk sejr for enhver kristen. Jesus Kristus døde, blev begravet, og på den 3. dag ifølge skrifterne genopstod han. Hertil garanterer den for kristne, at vi ikke vil forblive døde, men vil opstå til evigt liv. Det er altså det salige håb i tilværelsen. Her følger der et godt citat til fra teksten, som fint beskriver dette fællesskab, som der opnås gennem kristendommen. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Hertil forklarer myten os baggrunden for vores ritualer, såsom dåb. Mange hilsner. Jan Asmussen. Jan Asmussen. Tak for jeres tid.